crazy shit, bro. Se. Jeg har brug for at se. Mikkel, jeg har ventet hele dagen. Sådan er det lige her. Det her, det er prim kvalitet. Sådan. Hvor meget skal du have for det? Bro, Ja. tag det sammen. Burde jeg virkelig til at stoppe op? Er det her virkelig mig? Er jeg sikker på, at det er en god idé? We got a line. Hvad vil der overhovedet ske, hvis jeg tog stopperne? Lad os gøre det, Mikkel. Yes, Anna! Mikkel, hvad vil min mor tænke? Jeg skulle aldrig have taget stoffer. Jeg har fucket op, mand. Sådan er det helt normalt. Sådan. Hold det. Jeg ved, hvad der kan få dig til. Følg det bare. Jeg har lyst til at slås. Sådan, når vi finder noget. Banansmoothie og så lidt kage og så... Jamen lige præcis. Lige præcis. Klar? Ved du hvad? Efter jeg tænkte over det, Mikkel, så nej. Gør det bare alene så.